Hvor er vi henne? Vi er på bussen ved Djævlesbro. Og hvor skal vi hen? Destinationen er Oslo. Yes. Nu er vi kommet til Göteborg. Pisse meget sne her. Har virkelig meget sne. Jeg tror vi er cirka samme breddegrad som Nordjylland, sådan Frederikshavn eller sådan noget. Hold da op. Cirka Frederikshavn højde. Update. Den der lyd der, det var fordi vi ville lige gå hen og træde i den nye friske sne. Så var der en eller anden mand, der snakkede over højtaleren. Det er lidt skæld ud der. Ja. En busmand. Sjov oplevelse. Hvor er vi så nået hen? Nice. Hvor langt er der tilbage? Time og kvarter. Dag 2. Vi skal ind til byen nu, ikke også? Yes. I hear the drums echoing tonight. She hears only whispers of some quiet conversation. She's coming in 12:30 flight. The moonlit wings reflect the stars that guide me. Så vi får lige kaffebreak og sandwich break. I stopped an old man along the way, hoping to find some old forgotten words or ancient melodies. Nu er vi kommet herop til Ekebergparken. Link han går til billeder. Han er starstruck, det er faktisk også. Virkelig. Gonna take a lot to drag me away from you. There's nothing that 100 men or more could ever do. I bless the rains down in Africa. We're gonna take some time to do the things we never had. The wild dogs cry out in the night as they grow restless, longing for some solitary company. Så vi er ankommet til Liberal Square. Vi har Arbejderpartiet heroppe og Venstre står lige herovre. Så Liberal Square. Og Arbejderpartiet. That's crazy. I know that I must do what's right, sure as Kilimanjaro rises like Olympus above the Serengeti. I seek to cure what's deep inside. Vi er hjemme på vores lille værelse, og vi ligger bare og hygger i vores dobbeltseng og vores enkeltdyne. Vi ligger og redigerer lidt videoer og billeder og sådan noget. Godmorgen, Linus. Morgen. Hvad skal vi lave i dag? Vi skal også til solopgang på den bakke. Yes.
Klokken er 6:37, og yoghurten har fået dum numse. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Okay, så status er, at vi er gået op ad det her bjerg her. Vi er lige stødt på et skicenter. Sådan en skipakke. Det skal vi op og se. Oslos Østerbro, det her. Ja. Så er vi nået til Yorks Passage, også kendt som Strøget i Oslo. Yes. Meget romantisk. Ikke om Og så er der en restaurant, der hedder Angst. Det er måske ikke så romantisk. Men nu har vi hentet bagagen. Yes. Og vi så også lige Crackhead, der sad og røg rygeheroin inde på Hovedbanegården. Det var en vild oplevelse. Er klar? Klokken er her med 10 over 9. Ja. Peter lige har correctet mig for. Vi sidder på Espresso House. Vi skal til at gå ind til bussen. Vi har haft recharge her på en times tid. Ja, så er det hjem. Don't leave me. Look around. Choose your own ground. Nu er vi tilbage i Danmark. Jep, det var en god tur.